Hej, det er Nonna Marti. Jeg er bedre kendt under navnet Stav. I dag skal vi kigge på endnu en tips and tricks video her på D-Train. Hvor jeg vil lære jer om et, at fortælle jer om et B-execute som terrorist. Jeg vil bare gå i gang nu og vise jer de forskellige smokes og molotovs, der bliver brugt. Den første smoke, der lister man ind der hjørne her. Og så ser man, at der er sådan en lampe her, og så der er sådan en stang lige her, jeg sigter på. Så tager man fra lampen og kører op til stangen her. Og så lister man ligesom frem sådan, ja, sådan to sekunder, og så kaster man bare. Så man ser ligesom sådan her ud. Og så vil den så lande inde i connector. Og den anden smoke, man skal kunne. Der stiller man sig ind her. Kigger der. Og så kaster man cirka sådan op for de her, der er sådan to vinduestreger der, og så kaster man der. Der vil op på toget og lande her. Der vil dække her. Der vil ikke være nogen gap her, de kan ikke se noget. Så den smukker fint, og nogle gange er den bedre, men den er perfekt. Så der ikke kan stå nogen AV her og kigge ned. Så de to smukke vi har her, de ligger så. Her. Og her. Og så har man en molotov, der også bliver brugt. Det gør man ligesom ved at ud fra den her streg. Og så kaster man lige her. Så man lader den op på toget. Og molo her. Så der ikke kan stå nogen bag lav toget, som er en af de mest common positioner at stå. Så derefter, så det der er meningen med strategien, det er, at når der ligger en smoke der, og en smoke her, i stedet for som man normalt gør, kaster en smoke ned lige her, så kan man altså komme hele vejen herned som terrorist, i stedet for at gå direkte ud til højre. Så kan man gå hele vejen den der vej, og så angribe sejtet på den der vej. Det er i hvert fald en strategi, som rigtig mange gode hold bruger, og en af de strategier, der er mest vindingsprocent på, så jeg håber, at I får den prøvet af, og selvom det virker, hvis jeg er. Så ja, tak for at I så med. Vi ses en anden gang.